let me loose. Hej piger. Jeg tænkte, det var længe siden, jeg sidst har lavet en hairtutorial for jer. Så denne gang vil jeg benytte muligheden for at vise jer et nyt produkt, jeg har modtaget. Jeg vil nemlig vise jer den super smarte glattebørste, jeg har fået fra Petite Affaire, som har den her smarte PTC varmefordeling, som gør, at håret bliver mere jævnt varmt, og så sørger for, at håret føles glattere i længere tid. Derudover så kan børsten også sørge for mindre krus. Jeg ved ikke med jer, men jeg har lige sådan, jeg har været i bad, så krøller mit hår og kruser helt vildt, især når jeg bruger en hårtørrer. Men efter jeg begyndte at bruge den her glattebørste, så sørger den faktisk for at glatte mit hår yderligere. Plus at så sørger den for, at det krus, jeg normalt har på toppen, hvor alle mine små vivler er, de forsvinder faktisk helt. Derudover så holder den faktisk hele dagen, og det skal lige siges, at jeg er typen, der både cykler og tager til træning. Så selvom jeg faktisk har blevet hoppet i en hestehale og tager elastikken ud efter et par timer, så er det stadigvæk glat. Så derfor synes jeg faktisk, at den er ret god. Jeg vil derfor også demonstrere, hvordan jeg bruger den. Så skal vi ikke bare se at komme i gang. Til at starte med, så tænder jeg for glattebørsten og skruer helt op på 230 grader. Og det er det maksimale, man kan bruge. Og det er en af det, jeg har prøvet indtil videre, så det vil jeg helt klart også anbefale. Og til at starte med vil jeg også lige glatte mit hår, børste mit hår, fordi jeg har været på arbejde hele dagen og været ude i den friske luft, og det kan så godt blive noget filtret mit hår i løbet af dagen. Hvilket også gør det lidt nemmere for glattebørsten og få glattet mit hår, så når det ikke lige er så filtret. Det tager lige lidt tid for den her hestemange her. Se her. Leave me for a while, then I rise up like the moon at night. On my mark, getting set to take the